Ifølge den danske lovgivning er det ulovligt at tatovere personer under 18 år. Det betyder, at uanset forældreaccept, er det strafbart med bøde eller hæfte. På trods af dette har Freja og Laura på 16 år tatoveringer. Min tatovering sidder omme på skulderbladet, og det er en sådan mælkebøtte. Jeg har 2 tatoveringer. Jeg har en på foden, og så har jeg en her på håndledet. Laura fik lavet den ene af sine tatoveringer allerede som 15-årig. Min fætter han havde fået lavet sine tatoveringer, før han blev 18 år. Hos den samme tatovør, og der skal man bare have sin mor eller far med, og de skal ikke skrive under, de skal bare møde op. Netavisen har kontaktet 20 tatuesalonger på tværs af landet. De fortæller, at de alle jævnligt oplever, at mindreårige besøger deres salonger i håb om at få en tatovering. En af de kontaktede tatovører er Jan Larsen, som er modstander af at tatovere mindreårige. En gang om ugen, når vi får henvendelser fra folk, der er under 18 år, og som gerne vil tatoveres. Vi afviser dem selvfølgelig, fordi ifølge loven, så skal du være mindst 18 år for at blive tatoveret. Dette er dog ikke den oplevelse, Freja har haft i den tattoo-shop i Jylland, hvor hun har fået sin tatovering. Jeg var på ferie i sommer i Jylland, og så var der sådan en pop-up-butik, der tatoverer. Og så gik jeg derind og spurgte, om han ville tatovere mig, og det ville han godt, for han var lidt ligeglad med, hvor gammel jeg var. Laserspecialisten Jesper Fiskers mener, at det er vigtigt at fortælle unge om konsekvenserne af at få lavet en tatovering. Det er tit, at folk har fået en tatovering, måske da de var 16 eller 17, og nu har de så måske de der 25-26 år, og der står og skal ud og finde sig et arbejde, og har så måske fået et nej til at komme i arbejde, på grund af, at de har fået den her tatovering i den tidlige alder. De 2 førstegere, Freja og Laura, er dog alligevel glade for deres tatoveringer.